Interviewet af Christian Lausen blev holdt inde i gymnastiksalen på det gymnasie, han går på. Under interviewet gik lyset flere gange ud, så vi var nødt til at hoppe og vise vores ikke helt så gode dansetalent, for at det ville tænde. Det var med til at skabe noget humoristisk over det, og vi fik også et lille grin. Christian er også kendt som Øjlen. Han er udadvendt og humoristisk person, som elsker sport. I fritiden spiller han fodbold, og for øvrigt også begyndt at gå mere op i sundhed og dyrke noget mere motion. Han fortalte, at han har ændret sig inden for de sidste par måneder. Udover at han tænker mere over, hvad han propper i munden, så han også begyndt at gå mere op i hans look. Noget, som gør Christian glad, er musik, fest, hans venner og ikke mindst hans familie. Han har en mor, en papfar, en lille søster og en storebror, som er i militæret. Og Christian er meget positiv over for militæret, og han har også selv en lille drøm om, at han godt selv vil i militæret, når han bliver stor. En person, som ikke længere er i Christians liv, er hans far. Så han fortalte, at det, at han ikke har boet sammen med sin far i 5 år, har ændret ham. Udover at han godt vil i militæret, når han bliver stor, har han også en fremtidsplan om, at han gerne vil være advokat. Dette var et portræt af Christian fra 1. T på Borupgård Gymnasium.